intro i dag, og velkommen til en gameplay. Det er fandme længe siden, vi har sat på den her computer her. I dag, der sætter vi os ind og spiller Bio Inc. Det er det. Jeg kan ikke udtale. Undskyld, jeg råber. Sorry. Beklager på meget. Vi prøver at leve. Redemption. Rimp. Ja, lige meget. Fuck it. Så det her spil er gået på, at du enten kan choose a life, altså redde ens liv, choose death, hvor du er en dødsvirus. Og jeg håber lyden er okay. Jeg bruger min studiemikrofon, så det skal være okay. Og I kender mig. Jeg dør altid i spillet næsten, og er rigtig, undskyld, det er larm. Og er rigtig, rigtig god til at dø i spil, så derfor tænker jeg, det kan jeg udnytte her. Continue campaign og det tutorial. We see you continue den campaign. Og tager vi den der, og vi tager, hvad skal vi tage, Dead Ray Head Start, eller... Race against an AI. Ja, vi tager en... Vi racer mod en AI. Og vi tager den ikke på svær, vi tager den på moderat, så det bliver sådan lidt nemmere. Og jeg har fået, eller har fundet ud af, hvis man skriver det her, så får man en lille secret, hvor man kan få Jacksepticeyes hoved på figuren. Jeg tænker lidt, at vi skal gøre det. Det prøver vi. Nu havde jeg godt nok choose death, og det var så ikke lige, måske ikke lige det rigtige lige at have valgt til det her, vel? Men nu skal I ikke hate for meget på det, vel? Jeg kan godt lide Jacksepticeye, jeg er faktisk stor fan af ham, så... Vi starter, vi behøver ikke flere. Start er en rigtig, rigtig god ting at have. Så nu vinder vi. Eller, ja, taber. Vinder, taber. Ja. Så, shame shit. Så her har vi Jack. Rigtig mega realistisk dejligt hoved, ikke? Så nu vinder vi. Og der kommer noget, vi collect. Muscle. So far, so good. Okay. Så pointen med det her, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan slå ham ihjel. Og her har vi hans hjertes, eller herover har vi hans, skal lige have collectet dem her, så kan vi forklare videre. Oh my god. Nej tak, John. Jeg ville lige spurgt, om jeg skulle have kage. Og nu sagde jeg nej tak, fordi jeg sidder og laver en video. Det her, det er hans hjerteoperation, eller hans hjertecenter, blodår og så videre, man kan kigge på. Fordi alle dem her væk. Her har vi lungerne, og vi har, hvad fanden man hedder, mave, sæk, og mave, og tarm. Fuck, det går rigtig dårligt. Hans kidneys, hvad fanden hedder det? Hvad hedder de på dansk? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder på dansk. Ja. Hans immunforsvar, og hans muskler. Man kan altså ikke huske det der. Det er kidneys på engelsk, men jeg ved ikke, hvad de hedder på dansk. Hedder de også kidneys? Det gør de vel. Så indtil videre, så har vi skadet ingenting. Og det vi kan købe noget jo. Så går vi ind i, det her det er vores biomap. Så kan vi diseases, så kan vi... Jeg har altid haft en ting, og det er, at det er vigtigt, at man skader det, der ikke er så vigtigt først. Så hvis man skader immunforsvaret først, får ham til at blive sådan et, altså... normal syg, eller et eller andet, der ikke så nemt bliver opdaget. Og han ikke regner til at rejse til lægen med det samme. Som... Hvad skal vi tage? Høns? Salmonella? Det regner de hurtigt til lægen, men gør de ikke det? Jeg tror, det er hurtigt ved lægen. Vi begynder så småt at starte en blodprop. Eller, starter en blodprop. Lidt. Og tænker også, at vi gør her. Så nu har vi angrebet hjertet. Et bitte kun i hvert fald. Og jeg tror også, vi skal have angrebet lunger. Så vi opgraderer lidt. Ikke for meget, hvis vi bare tager sådan lidt af hvert lige nu. Så vi får flere ting. Jeg tænker, hjernen er også en rigtig god ting, fordi hvis vi gør den sindssyge, eller bare lidt bims, så har vi en god start. Så skal vi se. Hvad ellers skal vi få? For 4. Hvad kan vi få for 4? Vi kan få det der. Så det tager vi. Godt så. Jacksepticeye has control his... Er det... Nå, det blærer...
Han skal tisse hele tiden. Så. Kan vi se, nu begynder at skære hans hjert, når vi begynder at skære hans hjert. Så langt, så godt. Så vi skal have fat i nogle flere bio points, så vi kan skade ham mere. Man kan også få Donald Trump, mener han på, så man skader ham. I stedet for det, kan være, vi gør i næste episode, hvis at det her er noget, I kan lide derude. Okay, så vi skal hurtigst muligt, hvad? Have skadet ham. Jeg tænker, at den næste ting, vi skal angribe eller gå imod, det er måske immunforsvaret. For immunforsvaret er jo med til at holde noget af det andet op også. Altså gøre andre sygdomme ikke kan trænge ind. Så hvis vi skader det, så kan det være, der kommer nogle sygdomme af sig selv, tænker jeg. Det er bare ren logik i mit hoved. Så hvis ikke man har et godt immunforsvar, så viser, har man nemmere ved at blive forkølet og sådan noget. Så jeg tænker, hvis vi skader immunforsvaret, så som vi er i gang med nu. Okay. Så skal vi gå i gang med at skade musklerne? Det går nok 21, det går nok meget. Så har den der også. Vi har 3 tilbage. Nu skal vi lige vente lidt. Nu mistede vi godt nok en. Skidt. Som vi kan se, så de følges meget af, og det er det, jeg godt kan lide. Og så længe han ikke er i gang med noget rescue eller noget som... Eller recovery. Og hans health er faktisk allerede også skadet med 5%. Altså ikke helt meget, men lidt har ret, ikke? Har du 12 mere? Jeg tænker lidt, måske, at vi giver ham salmonella. Fordi så begynder han at brække sig, det gør også, at... Ja, måske bliver sværere for ham, fordi han hele tiden skal brække sig, så skal jeg... Ja, fikse ham. Kan man sige, man kan ikke kalde en mand for at blive fikset, kan man det? Nej, det kan man ikke. Jo, man fikser ikke en mand, det er noget, man gør med tv, ikke? Det kan man fikse. Okay, vi har skadet dem lidt mere. Så langt, så godt. Vi skal have den med, og vi skal have den der med, og vi skal have den anden her med. Sådan. Okay, nu er 9 biopoint. Hvad fanden skal vi så opgøre? Det var immunforsvaret, vi snakker om, var det ikke? Så spørger man så, hvad der er bedst. Den der... Det er koldsved, mener jeg. Sweating. Det må være koldsved, ikke? Jeg tænker, vi tager den der. Den bringer 2.000 kroner med sig. Jeg ved ikke, om det... Nej, det er jo ikke godt. Det gør jo bare, at de nemmere kan spotte den, ikke? Så vi skal kigge på nogle flere ting. Lad os se. Altså, vi skal have opgraderet noget mere. Ikke lige den der måske, men i bones. Kan vi ikke begynde at angribe nu? Hvem her kan blive lidt mere sindssyg? Nej, det kan vi ikke nok. Det skal jeg ikke. Lad os gøre ham forkølet. Og lad os se. Ellers for en, der kan vi få noget. Og jeg har noget engang, at hvis han begynder at komme tæt på at blive genoplevet eller andet, så kan man få herinde sådan nogle, der gør og siger, de strækker, så vi får lægerne til at strække, sygeplejerskerne og alt muligt. Så dem har man to, at man kan gøre det ved de mandlige, og så de kvindelige bagefter, mener. Hvad fanden er with sexual touch. Jackaboy had sex with her girlfriend. His girlfriend. And that was what caused this. That's a joke. Meget dårlig joke, men en joke. Okay, han er ikke, det er ikke fordi han er skadet så meget. Han har så rimelig god health. Nu vil jeg bare gerne have ham til at ryge med ambulance, så vi får det hele ned, fordi så er det ikke til at redde dem. Så er det ikke til at redde ham. In-game, altså. Så skal vi gøre ham mere. Jeg er lidt bange for at gøre ham for tosset. Hvis man kan sige det sådan. Så tror vi går i gang med at få ham til, for eksempel. Ja, skal vi tage rullen? Fordi det giver lidt ekstra. I minus til de to deroppe, så vi kan få dem ned. Så skal vi have næsten noget, der skader det andet hernede. Så vi kunne godt være sådan, det kunne være rart. Så er vi endnu tættere på.
immunforsvaret begynder også at blive beskadiget i sådan rimelig. Hvis man er en doktor, så er man bare for begyndt at ryge, det du var syg. Nå, lad os se, vi går ind i bare med ham igen, og vi går ind i whisk fabric. Så vi kunne få ham til at være med. Unlucky. A person who's unlucky. Okay, så hvis han er... Ja. Overweight. Det er immunforsvaret. Det er musklerne. Okay, jeg ved ikke hvad dem her er. Så dem tager vi. Hvad fanden kan man tage? Ja, nu kan man tage. Fordi jeg tænker lidt, at vi skal have noget, der skal skade lidt af hver. For at skade på flere punkter. Men indtil videre, jeg vil gerne ramme skelettet, men... Jeg kan bare næsten ikke rigtigt. Eller jeg kan ikke, fordi det skal have en alder. Der skal vi have ham til at holde op med at spise. Kan vi, hvis vi kan gå ind og få ham til at lade med æde. Nå, lige være med æde, ikke? Sådan det gør. Så er der en sygdom. Så virker en sygdom. Du går bare ind og siger til dem. Den går ind og siger til dig, du skal ikke spise mere. Du er ikke mere sulten. Så. Okay, vi kan opgradere her. Den koster 6, så vi skal lige vente lidt. Okay, Hansen Herbs. Det vil sige hjerner og nerverne. De er begyndt at falde ud. Det er dejligt. Nej, du skal fandme ikke gå den vej. Det kan du også være. Og dig. Okay. Jeg kan godt mærke, at vi begynder at angribe skelettet nu. Og venter lige med det andet. Sådan. Okay, så opgraderer vi herinde nu. Opgrader. Du må ikke være syg. Det er bare fordi, du ikke kan håndtere, at du er død. Det kan jeg ikke forstå, men... Jeg var ikke ude på en den i det. Okay, vi er i gang med at skære hans muskler som pæn kraft i forvejen. Hvad mangler at falde? Skeleton er vi lige begyndt med, så den tager lidt tid, før den når at komme op igen. Så... Skal vi tage den der? Ja, det gør vi. Så begynder han... Hans immunforsvar at dø endnu mere ned. End det er i forvejen. Så lad os se, hvad risk kan vi tage? Der sker en masse dårlige vaner. Der er vi må wait. Okay. Jeg kan ikke lide nerverne, de går så rundt ned, fordi det må de ikke. Jeg vil gerne have dem til at lade være med at gå så rundt ned, og så skal vi have noget til at følge med. Så det bliver... Vi går efter hjertet nu. Fordi det skal vi have til at blive skadet med, så det skal gå lidt stærkere. Så vi vil gerne have flere ting til at følge med ned. Og det er skadet så meget. Nu kan vi se, at nu falder det mega. Og så vil vi gerne have... Lungerne til at følge med bagefter, tænker jeg. Så når vi har dem. Skal vi tage dem med næste gang? Så vil dem med ned og dør. Også. Som I kan se, den der nede, den begynder at blive så lav, at jeg begynder at tro, at han snart. Jacksepticeye is about to have unprotected sex.
Ja, videre. You can get a chance to spin the wheel of STD. Hvad? Ja, ja, det var det faktisk. Okay, fedt. Så hvad gør det her? Jacksepticeye has now you. AIDS. Sagt på nummer. Du behøver ikke være så glad. Du behøver slet ikke være så glad for at få det. Holy shit, hvorfor er det lyserødt? Jeg fatter ikke en skid. Fuck de nerver, mand. De er langt nede lige nu. Godt, mand. Hvad fanden gør vi så? Vi skal have et eller andet ned. Okay, vi går efter hjertet, fordi jeg skal have et eller andet til at følge med ned. Og hvad fanden det nu end bliver, så skal det... Vi tager det der. Vi skulle nok have taget det der. Så vil vi gerne have noget mere på min forsvaret. Kan vi få det? Nej, det kan vi ikke. Ikke de fag i de fuld, mand. Ja, tak. Okay. Det går rimelig godt lige nu. Jeg får en chance med. Oh my god. Får vi noget? Får vi mere AIDS? God damn it. Det kunne være fedt, hvis jeg får et eller andet. Så jeg bare ikke får endnu mere sygdom på. Det havde været godt. Eller. Ja. Yeah. Det var godt for mig, fordi så er jeg godt færdig her. Hvad skal vi så tage? Jeg tænker, vi tager den der. Det skader lidt. Okay, så nu skal vi være forberedt på lige om lidt, der ryger han på hospitalet, fordi at hans nerver slår ud. Så, ja, det gør. Okay, kom nu. Og en ting er ude, godt så. Så skal vi have hjertet til at falde ud, og vi skal have hans kidneys til at falde ud, og vi skal have musklerne til at falde ud. Resten klarer sig også nok sig selv nu, tror jeg. Det klarer ret meget sig selv nu. Så nu går jeg hen, jeg tager upgrade. Jeg har 9 health. Kommer ikke til at holde meget længere der. You're done. You're done, bro. You're out of all. You ain't gotta survive this one. You ain't gotta. Okay. Jeg vil runde videoen af, mens vi ser ham dør. Tusind tak for at se med i denne her video. Jeg håber, I nød den. Jeg håber, I giver den her video et like. Og så kan det være, at vi tager Donald Trump i næste omgang. Og måske næste gang igen. Jacksepticeye, hvor vi prøver at redde hans liv. Hvilket jeg hellere vil. Så. Men jeg synes, det var meget skægt. Så ja, jeg håber vi ses med i den næste. Så vi ses i den forekommende. Jeg kom lige levelet op. Forekommende næste video her på kanalen. Woo, woo, woo.